apocalypse. Hej og velkommen tilbage til kanalen. Det er Tessa 1400. Jeg er klar med noget mere Call of Duty Modern Warfare Remastered. Og jeg har lovet i min video, at jeg nok vil prøve at også spille lidt online. Og det er jeg så i gang med. Jeg har så snydt lidt, selvfølgelig. Jeg har spillet lidt bare lige for at øve mig til videoen. Ikke fordi jeg siger, at jeg er mega god dag, ikke? Det er ved at være lidt lang tid siden, jeg spillede. Vi tager en standard her. Vi tager noget Team Deathmatch. Noget, der også kommer, det er noget, der hedder Prop Hunt. Og det kan da godt være, at vi måske kan nå en enkelt af det i videoen her. Og så kan jeg fortælle jer mere, hvad Prop Hunt er for noget. Men lad os tage en god gang Team Deathmatch. Og så indgår jeg nu lige at finde nogle spillere. Det vil måske være meget rart. Hvad er det trist, hvis man bare spiller alene, ikke? Så ja, sådan der, vi bliver nogen, der nogen hopper fra og tilbage på og sådan noget. Men prøv at se, vi kan gå ind og create, man kan gå ind og create sin klasse, som man har lyst. For eksempel her nu, når man når lidt op i levels. Hvordan de skal være. For eksempel lige nu har jeg bare, jeg tror jeg laver sådan en som ham der. Og man kan se, der er person dernede og de ting der med. Lad os se her. Pipeline og næste match, kom nu. Det er ikke mange mod mange, men det skal nok gå. Det gør nu måske lidt sjovere og lidt nemmere. Det ved man jo aldrig, jo. Lad os se. Åh, det er Team Deathmatch på Pipeline. Lad os se her. Jeg tror, jeg starter ud med at være en ham her custom her. Men jeg kan selvfølgelig også tage de preloaders her. De ligner meget dem, jeg har lavet her. Jeg har bare valgt at tage den USP 45, fordi den har lidt mere at gå i sig. Nå. Matchen er vist i gang. Prøv lige at se, om jeg kan. Lige med at se, om jeg kan huske, hvordan den de her controls de fungerer. Prøv at se, om jeg kan snige mig lidt op her bag dem. Wow. Og så en at kaste en granat der. Han er nede. Sådan. Der er det jo deroppe. Lad os se. Bum bum bum. Giver der nogen heromme? Nej, det er død derovre. Kommer de nok herover? På et tidspunkt. Godt så, vi har muligvis en potential sniper her. Ja, tænker jeg. Au. Skal jeg sgu bagfra? Aha. Ja. Skal det for det? Lad os se her. Ned med ham. Sådan. To kills. Det er ikke helt umuligt. Ahaha, hvis nok jeg så sniperen dernede. Hvad nu? Op med dig.
Og ind i huset, hvad er der? Ej, der kom lige ind ad døren. Ej, ham så jeg ikke. Nå. Ej, det er hvad der kan ske, jo. Hvad er det nu for helvede? Au. Lede helikopter der, mand. Det er ikke noget af den helikopter, der den er. Den er syg, den gør næs. Vi bliver bare udrederet, mand. Igen? Ah, der er lige op. Det er ikke nede af den helikopter der, mand. Det er ikke klart, mand. De sender en helikopter i hovedet på os helt sådan. Det gør næs. Der var en der. Jeg tror vi taber godt den her kamp. Undskyld. Ja tak. Øj, hvor bliver vi udraderet, drenge. Det er også svært, når man bliver skudt og beskudt og... Der er noget helikopter lige rundt der. Det er nederen, den der helikopter, den er. Kan jeg huske, det var også bare noget af det, man var så irriteret over. Det var så OP hele tiden, man. Godt så. Det var så en afgang Team Deathmatch, for vi blev pænt meget uraderet, og jeg viste ikke, at jeg kunne en skid. For at sige på den måde der. Og jeg troede, han ikke opdagede det. Ja, men hvad så? Sådan det er jo. Det er, hvad der kan ske. Fik der alligevel trods alt 7 kills, det er okay, tror jeg nok. Det omkring. Godt, så ja, vi kan lige tage en hurtig en med, de tager ikke lang tid her. Altså, jeg steg vist lidt i rang, den her her. Vacant jo, den tager vi. Kan det være, vi skal køre noget close quarter her, måske? Kan vi prøve at se. Har jeg ikke en her, close quarter? Jeg kan prøve at se, har nogle attachments, vi kan komme på? Nej, det har vi ikke endnu. Kammer. Ja, vi prøver blandt andet, har vi noget kit? Vi kan købe kit, hvis vi vil til det. Næh. Flash grenade perk, deep impact, melee. Ah, jeg havde ikke muligt for noget, det var da utroligt. Hvad med den der? Attachments, vi kan signe sig på, kammer, woodland, så er den der. Ja, gør jo close quarter. Hold op, der er et helt minut til nu.
Der kan man så se, hvor det for dårligt er. Det kan være 111 kills, men min KD den er kun på 0,77. 10% accuracy. Ikke særlig godt. Medaljer. Der er nogen der. Challengers. Ja. Okay, godt så. Ja, ja. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Så skal vi på. Kører vi væk, når vi kører noget shotgun her? Måske. Det finder vi selvfølgelig først ud af, når jeg kommer ind og vælger. Og vacant, det er det her, hvor man har den her så store, lidt lær-agtige bygning midt i det hele, midt i mappet, hvor man egentlig bare render rundt ind i de her gange og skyder til højre og venstre, kan man sige, og håber på, at man rammer et eller andet. Godt så. Jamen, hvad skal vi starte med? Jeg tror lige, at vi starter med den der. Kan vi altid. Lave på det. Vi er SAS. Britiske specialenheder. Let's do this. Alright. Sådan. Au. Vi skal den modsatte vej. Au. Jo, jeg fik en, men hold op, de fik da også mig der. Hvad? Damn it. Går bare ikke så godt for mig det her lige øjeblikket. Ej, kom lige op fra siden af. Hvad, det er trist det her. Jeg ved ikke helt, hvor den skyder hen, når den skyder mod. Hold op. Vinder vi alligevel, det var vildt. Dammit, man! Så ser man lige kun lige sidste øjeblik. Hvad sker der lige? Hvad er det? What? Jeg synes nok, jeg har set en der. Det var
Dum kaste. Au. Det går næs. Det er ved at blive ude. Ah, hvorfor så mig lige der? Det var ikke meningen, at du skulle se mig. Jo. Det er unfair. Altså, det kan godt være, vi... Ja, på fornemmelsen, jeg døde. Dammit. Hold op, det var meget koldt ramt. Men alligevel, yay, vi vandt. Sådan. Sådan skal det være. Hvem var det, der fik death kill her? Åh, det var... Åh, okay. Åh, det var mere end heldig da. 9 kills. Døde kun 12 gange. Ja, ja. Det kunne være. Men det går nok. Men så skal det være. Kan ikke altid vinde. Eller, det gjorde jeg så her, men... gjorde jeg så selvfølgelig ikke sidste gang, ja. Sådan der. Og der er jo selvfølgelig noget med, at man kan gå ud og... Nu går vi lige ud og lobby en her, ikke? Og der er den her prop hunt, for eksempel. Den skulle være mægtig skæg. Jeg vil se, der er også storen her. Der kan man så bruge nogle af de der ting, man egentlig har. Hvad er det for nogle packs... Jeg mener, det er Depot, man skal til. Det er det. Der har man så mulighed for at kunne få nogle ting, attachments, ting og sager, for eksempel, ikke? Så kan man så sige, jamen, okay, hvis jeg nu vil have den der... hvad skal jeg så prøve at sige? Jamen, jeg har 42 af de der, så der vil jeg bruge... helt klart de 30 af dem. Lad os se, hvad får vi her? For lidt skins. Okay. Ja, det er et... Hvad er det? Kamera til shotgun. Road, ja. Yeah. Det kunne godt se spændende. Kunne det ikke det? Og der. Så jeg har ingen ensom med det. Common supplies, for eksempel, rare supplies, så kan man for eksempel sige, jamen jeg har stadig
12 nu, så bruger jeg de 10 af dem. Og den kommer lidt mere normalt. Skins og sådan noget. Okay. Godt så. Whatever. Vi finder game standard. Så prøver vi prop hunt. So instead, one team hides as props in the map, and the other team must find them. Det vil sige, at simpelthen her i det her spil, der skal man gemme sig som som en ting, for eksempel på mappet. Om det er så en kasse, om det er så en stol, eller om det er om det er et bord, altså, så skal man simpelthen gemme sig. Og så nu med sådan en gang imellem, så fløjter man. Og så handler det om, at fjenden de så bagefter, de skal ud og lede efter en. Og så skal de skyde på kasser og borer og alt muligt og sådan noget. Det er ganske, ganske specielt. Jeg kan faktisk ikke helt huske, hvordan det var, så om det overhovedet var med dengang i tidens morgen. Og det ser da ud som om, at vi skal starte som hunters, tror jeg. Eller hvad? Jeg er ikke sikker. Måske. Take no prisoners, comrades. Jo, vi skal være hunters. Det handler så for os om at finde alle sammen, inden tiden løber ud. Vi har cirka en 3,5 minut cirka. Og jeg har spillet lidt, kan man sige, for at komme op i levels. Så lad os se, om det lykkes for os igen her. Så kan man høre, at de fløjter. Ret specielt game mode, synes jeg. Jeg kan ikke huske, om jeg har skudt den. Så. Åh, hvor fin er han henne.
Så det er altid svært lige nogle gange at finde lige den sidste. Hvor gemte han sig henne? Han var inde i det der taltagshus her. Godt så. Så er det vores tur til at gemme os. Og jeg har været. Jeg er en stol åbenbart af en eller anden art. Aha. Så skal jeg prøve at se, om jeg kan se bare sådan lidt almindelig ud, kan man sige, ikke? Og så kan man så låse sig selv fast, så man kan have mulighed for at kigge rundt. Så jeg kan også prøve at se, om jeg kan gemme mig her. Og hver gang jeg er lidt af i live, jamen så kan man se dernede, at mine XP level bar, den stiger selvfølgelig. Nu begynder jeg at fløjte, det kan jeg ikke lide. Man kan så også skifte sig selv, hvis man har lyst til det. Her blev jeg fundet. Desværre. Jeg skulle nok bare være blevet over ved en af brugerne. Jeg kan prøve at se her. Jeg kan også se på en af propsene for eksempel, hvis man har lyst til det. Hvad er den? Han er en palle. Haha. Det er meget godt. Der er ikke en pal. Lad os se om der er flere tilbage. Der er to i live endnu. Han har smadret fjernsyn ligesom med det andre fjernsyn. Hvordan fandt han kom derop? Er meget godt gået alligevel. Tilbage. Så det er jo der, vores fjernsyn, han klarer sig. Nu er han ikke længere i fjernsyn, det er bare en plade. Godt så. Kommer tæt på ham der i hvert fald. Det gør han. Det går heldigvis videre. Åh, det var heldigt. Kan man lige der? Bliv nu der, bliv nu der. Okay. Sådan. 1-1. Vi tager lige en runde mere. Som Hunters. Det er meget godt gået. Så er man ved at blive fanget til sidst der. Godt, så skal de jo gemme sig. Og vi skal finde den.
Så allerede der, der blev vi blinde. Det betyder, at der kunne godt være en herinde et eller andet sted. Det kan være alt fra en plade til nu teaser han bare ham der. Hvad er han af nu? Han er garanteret skiftet. Prøv at se, om han kan. Ham, det var der før, om han lige blev vælger at hoppe frem. Kom nu. Dammit, nå, vi fandt ham ikke, hvor lå han henne så? Kan vi få lov til at se, okay, han bevæger sig rundt den. Han var en kasse, han var en papkasse, fantastisk. Godt, så er det også, der skal gemme os. Og jeg er en skraldespand. Jamen, jeg vil jo passe rigtig godt. Bare i det hele taget her. Kunne jeg ikke der? Herhen. Sådan der. Prøv at se, om jeg overlever. Om de bare overser mig som en del af kontorområdet. Jeg overlevede.
Så er der en, der bare går mok der. Eller flere, der går mok. Ej! Øv. Det var forsøg værd. Dammit, de vandt. Ja, runde tabt. Lad os se, hvad var det, der har fået fat i der. Og det var en skærm, der bare vandrede, en vandrende skærm. Dem ser man jo ret tit og ofte jo. Nu skal man bare huske at lade være, eller til hvad man nu gør. Nej. Men det er simpelthen prop hunt. Som er, synes jeg, ganske, ganske skægt. Jeg fik ikke dræbt nogen af de der props der overhovedet, og døde to gange, og det er jo fantastisk. Men det er et meget sjovt spil, fordi der, man har mulighed for at kunne, som sagt, stige i de her levels. Så det er jo helt klart noget, jeg kan anbefale, hvis man er lige sammen spillet op, selvfølgelig. Men med det, der håber jeg selvfølgelig, at vi fortsætter med at følge kanalen og se videoerne. Og jeg har fortsat selv roligt i gang i min børnekanal. Den hedder TSN 1400 Børnehjørnet. Og der vil de fleste af børnespillene fremadrettet blive lagt over. Altså det, vi snakker her om Minecraft, Lego-spil og hvad vi ellers skal finde på. Ratchet & Clank, man ved, hvad vi ellers skal finde frem til. Og nyere børnespil, der måske også kommer frem. Som jeg ved, som jeg også får spillet, fordi jeg har to drenge, der også engang med en spiller, nogle af de her lidt nyere børnespil, der kom frem. Men det vil I se sådan nu her i nærmere fremtid, det bliver mere implementeret, der kommer nogle video på den. Men vi ses derude, vi ses i fremtiden, det bliver fedt. Zombie apocalypse.